Så er vi kommet til Troldhøjsporet. En halv times tid efter vi har kørt i Stendalen. Så vi er ved at være lidt trætte i det. Mit kamera er døde, så det bliver primært hobbysession, vi får filmet lidt her. Og der var nogle sindssygt sjove hop. Så var det den her vej? Vi får se. Hej. Fuck, de er godt bygget, mand. Og så er der lige et setup her med et lille gap. Man kan ikke komme rigtig smule igennem her. Nej. Så vi skal ture det her. Det tør vi fandme også godt. Se, der er nogen, der har caset den. Jamen Jon, jeg kan ikke lide det. Nej, det kan jeg da heller ikke. Men jeg kunne heller ikke lide de der rødder tidligere. Ja, men det ser jo godt nok nemt nok ud. Ja, for helvede, Jon. Så hun lemmer så. Wow! Den er... Jamen, jeg blev lige skubbet ned af den rod der. Jamen, det kan vi godt. Ja. Hvad så? Kom du over? Jeg landede her flat på nummer 2. Jamen, jeg landede i bunden af nummer 2. Det er nogle fucking gode hop. Jeg får heller ikke helt træeren med. Er det ikke fedt? Ja, det er jo det. Det er sygt godt. Når man har sådan en lækker landing der. Ja. Ja, det er for sygt det der. Det er virkelig godt bygget. Skal vi prøve den anden her? Det er godt, det er det. Det der. Men det tager vi bare lige. Det var et blødt afsæt. Det var et herreblødt afsæt. Har jeg dem, og du har. Rung! Wow! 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 Fuck! Jeg landede alt for dybt i dem. Og så der var ikke bare nok for til noget som helst.
Jeg casede squirrel catcheren med baghjulet, som fik Jeppe til at bremse, som gjorde han casede med forhjulet, og han kom i klemme i stillet i styrtet. Men han er okay. Vi kørte videre både samme dag og dagen efter, så det var pissegrineren.